Her på Sri Lanka har jeg en masse ting, jeg ikke bruger. Som for eksempel den her bil og den her pallegaffel. Så det skal vi have solgt. Så den skal lige repareres. Og så får vi 15.000 for den. Den her, den får vi ikke så meget for. Og selvom vi kun har brugt den her ballepresser én gang, og det vil give 100 gange bedre mening at leje den, så vil jeg gerne have den solgt. Sådan her, reparer. Og selv. Og den her hav, som jeg aldrig har brugt, skal vi også have solgt. Fordi at vi skal bruge subsoilers i stedet. Så den skal ikke repareres eller noget, den skal bare sælges. Så er jeg ved at så røde frugter. Nu der kører også rundt med den her, fordi at jeg nåede så langt her på en tank, som er så meget der kan være i såmaskinen. Så jeg skal nok tanke nogle gange, så det er derfor jeg har taget en pakke såsæd med her foran. Okay, jeg har fundet den største glitch. Jeg har kørt den her ind, fordi den skulle repareres. Men så maskinen, traktoren, frontlæseren, den her, hvad den hedder, den der holder big bags, når så har en big bags. Og så går herhen. Value. Lizard seats. 657 dollars. Den har kørt en time og 1,7 timer. Og det er bare fordi at jeg har kørt rundt med den på marken og kørt frem og tilbage, fordi den her den hele tiden løber op. Den kører en gang op og en gang ned. Og så skal den fyldes op. Og jeg kan ikke sælge den. Jeg kan ikke reparere den. Jeg kan ikke repainte den, men jeg kan koste mig den. Ja, ja. Jeg kan ikke sælge den. Jeg kan ikke reparere den. Jeg kan ikke repainte den, men jeg kan koste mig den. Og det er bare mega fedt. Absolut ingen customizations. Så går vi ind på den her. Den kan ikke koste mig den. Og det er fordi, at hvis jeg går ind under den, så er der heller ikke nogen customizations. Men det er der ved den her, hvor jeg kan ændre den, hvor mange der skal være. Men det er der alligevel ikke, når jeg trykker ind på den, for at koste mig den. Og jeg kan ikke sælge den. Og selvom den kan regne en værdi på den, som er lidt mindre end den rigtige. Nok både fordi den har 1,7 timer, og fordi den har, fordi den ikke er helt fuld. Måske faktisk kun fordi den har 1,7 timer. Nå. Men jeg har haft den i 12 måneder. Men hvad sker der så, hvis jeg tager sådan en fuld pose her? Vi skal nok tage en af dem. Sådan en her. Den kan jeg også nemmere sætte tilbage. Hvis jeg nu tager den her. Den er helt fuld. Nå, nej, nej. Fordi hvis den ikke er på sådan en krog der, så kan jeg ikke koste mig sådan. Næh, næh, det giver også mening. Overhovedet ikke. Men jeg blev helt færdig med at så woodcrops i de fire marker. Det er det sådan, det ser ud. Så rød bedre her. Pastinak i de her to. Og gulerødder her. Men det jeg så havde tænkt, det var, at så kan vi høste vores woodcrops her i. Og så kan vi som en måned efter så hvede høste her. Så kan vi så carrots. Og så, så få solgt såmaskinen og majetærskeren. Og så lege resten undervejs. Og så, så bare have vores korn i siloen til hønsene. Men eftersom jeg har over 8.000 liter her i. Og 20 høns virkelig ikke bruger særlig meget. Og eftersom at den her den koster næsten 640.000. Som er den majtasker jeg har tænkt mig at købe. Så kommer vi stadig til at skulle låne penge til den. Men så kan jeg i hvert fald sælge majtaskeren, såmaskinen nu. Og så bare være 100% woodcrops. Så den har kun skulle kunne høste én mark
Og det er Mark 53, mener jeg. Ja, det er Mark 53, den har høstet. Så det er ikke meget, men det er jo lidt. Og det kan godt være, at vi skal gå over til noget mere korn og sådan noget på et andet tidspunkt. Men reparer. Repaint, det kan nok ikke tjene sig selv hjem. Selv. Så der får vi næsten 300.000. Men så skal jeg også have solgt den her såmaskine, som jeg faktisk aldrig nogensinde har brugt. Så den får jeg 25.000 for. Så den får vi 25.500 for. Hvad kostede den, der fik? Ja. Så den har mistet 8.000 i værdi, bare på at stå på min gård. Men det er 311.000. Jeg tror at vi pludselig at låne præcis det, vi mangler, fordi at, hvad hedder den, vi får måske også nogle penge i fabrikkerne og sådan noget. Så vi skal nok få råd til, til den anden majetærsker. Som jeg skal bruge ikke om særlig lang tid. Men så tænker jeg bare, at jeg spuler indtil at vi kan få høstet det her. Eller indtil det skal gødes. Men jeg skal bare lige sådan en gødningsspreder her. Den er ikke dyr. Men man pøs åbenbart ikke sprøjtehjul på, når de ikke har groet så meget. En ting jeg lige ser, det er, at der er en softsoiler til salg brugt. Der kører lige præcis 10 timer. Og det er jo lige præcis den, jeg har tænkt mig at købe. Så den skal jeg altså bare have. Så det, og det, jeg tænker at købe den, når vi skal bruge den, men nu er den på til salg brugt, og så kan jeg lige så godt købe den nu. Men der er også lige noget, der fanger mit øje her igen. Prøv lige at se det her. Der er alle de her, og det er bare DLC'er. Jeg tænker, jeg vil gerne have lavet de her kontrakter. Den her, den vil jeg ikke have lavet, fordi der er ikke nogen DLC. Det er ikke noget sjovt. Så jeg får lavet nogle af de her kontrakter, tænker jeg lige, og så får jeg tjent en masse penge på det. Og jeg har faktisk ikke lavet kontrakter på den her serie indtil nu. Nej, hvor er jeg dum, jeg kan jo lave de her kontrakter uden at få det her udstyr. Nå. Det glemte jeg lige. Vi skal også prøve at bruge det her Kubota. Men det her, det virker slet ikke. Jeg kan lige sænke den. Hey, den kan slet ikke trække. Så det tænker jeg, at jeg bliver nødt til at annullere kontrakten. Men nu skal jeg også bruge sådan en her sjov traktor. Men jeg vil gerne have bygget det her shit lige her omkring. Så jeg tænker, at vi kan lige tage den her ned. Og så bare sætte den op igen. Så vi kan. Den står her. Og den står nogenlunde fint. Den kostede lidt over 50.000, fordi vi også skulle landscape lidt. Så er 57.000. Men så fik vi også 2.000 for den der, for den gamle af den her. Men så betyder det jo bare, at jeg lige skal have sat tingene ind. Men jeg tænker også, at jeg kører over og sælger de her vogne. Fordi når jeg skal til at høste, så skal jeg købe den her i stedet. Som også kan laves om til en møgspreder. Som jeg ikke får brug for. I hvert fald lige nu. Sådan her, så skal vi lige have den repareret. Solgt. Til 8.000. Og den her. Reparer. Selv. Så. Men så tænker jeg, at jeg kan sætte et træpunkt på den her. Bare midler. Tidigt, fordi at så kan jeg flytte rundt på nogle af tingene og sætte sådan et her beskyttelse på. Som at flytte rundt på nogle af dem her. Og nu kan jeg allerede ændre den tilbage. Fordi nu har jeg nemlig parkeret alle tingene herinde i. Eller jeg har selvfølgelig glemt den nye subsøjler. Den er nok lidt for stor træk med den her. Men jeg prøver selvfølgelig alligevel. Men nej, det går ikke.
Men når jeg har købt den brugt, så skal den altid lige repareres. Men jeg tænker godt, at jeg lige kan spule indtil, at jeg kan høste rodfrugterne. Som jeg kan om 1, 2, 3 måneder. Og så er der kommet sådan en stor traktor her til salg brugt. Den skal jeg ikke have. Men nu er de klar til at blive høstet. Men de her, de er også ved at være fulde. Så jeg tænker, at jeg skal lige have solgt en masse af gulerødder. Eller de der, hvad de hedder, preserved food carrots og suppen. Fordi at så kan jeg få en masse penge, sådan jeg kan købe den her og høste vores rodfrugter. Ja, man kan sige, at jeg nogle gange får ødelagt spillet lidt for meget. Nu sker der et eller andet underligt igen. Det er underligt noget, det der. Det er lige det der. Ej, hvor er det underligt, det her. Nå. Jeg resetter den. Og lige hernede ved suppefabrikken, der så jeg lige, at der var et guldæble. Men den her vægt, den er ikke stor nok. Så jeg skal have solgt den og købt en ny. Så den får jeg 331 for. Hvad får jeg her? Så får jeg $1 mere. Okay. Sådan der. Så fik vi en lille bitte smule for det. Og så tænker jeg på at købe... Den her, det var den gamle, vi havde. Så købte den lidt større version af den. Fordi den var jo fin nok. Vi ligner jo hinanden, det er bare en større version, og så er den ny. Så den skal vi have. Main cutter. Ej, det skal vi ikke have, den skal bare være sort. Okay, den der. Ja. Ja, tak. Men jamen... Men jeg har selvfølgelig formået at finde endnu en glitch. Og den her gang, der har det noget at gøre med toget. Fordi at du kan se, lige nu, der hvis jeg går herhen. Så står der her, at jeg kan leje toget for $1,000 i timen. Men hvis jeg nu går herhen, fordi toget holder jeg har jo allerede. Og jeg ved ikke, om det her det kun virker på Sri Lanka. Eller om der også virker på andre maps. Jeg tror også, det virker på andre maps. Men så kan jeg hoppe ind i toget. Det er ikke lejet eller noget. Og så kan jeg bare bruge det ligesom normalt. Og jeg kan også lige vise jer, hvordan man gør. Og nu der er jeg bare lige ved at køre det ud over mappet. Med 24.000 liter krydse gulerødssuppe. Fordi at når den kommer ud over her, så fortsætter den ud af mappet og tilbage ind på mappet, og så ejer jeg den stadig. Så her et eller andet sted. Ja, sådan der. Så kan vi se her, om alle de kommer med. For ja, det er ikke altid de har gjort det. Og se der, der er en der flyver af der. Det håber jeg, at det bliver fikset i 25'eren. Men nu der kører den så ud over mappet. Herover. Og så kører den tilbage herop på et eller andet tidspunkt. Og så ejer jeg den stadig. Se, og så kommer den hernede. Og så stopper den. Her omkring. Og så kan jeg enter den. Og bum, så har jeg faktisk toget her. Og den holder her, lige indtil at du reloader spillet. Og jeg har fået solgt alt gulerødssuppen. Eller undtagen dem her, men dem får jeg solgt i næste video. Og traktoren holder stadig hernede på togstationen. Så i næste episode får jeg solgt alle de her paller. Køb den her tilbage på gården. Køb den her gulerødsoptager. Og taget gulerødder, pastinak og rød bedre op af de her fire marker.